Jeg må lige høre din lyd. Kan du sige lige sige noget af den? Yes. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Er det lyd? Jamen, jeg lyder fint. Du er høj. Nej, jeg må ikke klappe. Klappe jeg for højt. Fedt. Sådan der. Så er vi gode begge to. Yes. Det er godt. Vi går live. Hej hej. Så er weekenden lidt. Passer den her mega fine Sissy skjorte, som kan. Måske I allerede har set den, fordi der kører en konkurrence lige hernede, når den corona. Men de her master beanbag, den er altså 100% så lækker og højeste mode lige nu i hvert fald. Lækker og så med puffærmer, så kvart længde. Det kunne vi da egentlig gøre. God idé. God idé. Det kunne også være. Det er sådan en strikkjole fra Sissy i den blødeste kvalitet, jeg længe har mærket. Vi ses på mandag. Hej hej. Hej. Check.